Erik, jeg har efterhånden kendt dig nogle år her hos ETC, så for mig der er ETC, jamen det er jo nærmest et dansk firma. Ja, men det er der også. Der er to danske medarbejdere i ETC, ud af omkring 1000 medarbejdere på verdensplan. Så I er 2 promille Danmark? 2 promille Danmark i ETC, så, men ETC opererer over hele verden, så vi har selvfølgelig medarbejdere af alle nationaliteter. Vi er til stede over det hele. Så. Og jeres arbejdsområde, det er jo teaterlys og professionelle ting. Ja, vores kernen i ETC har været det i hele firmaets 40-årige historie. Det har været, at teater står ETC meget nært. Men vi laver produkter til alle brancher, som bruger professionel belysning. Så vi... bredt leverer vi til teater, film og tv, men jo også til industriel brug, ting som Disney Parker og Legoland og noget. Så vi laver bredt, har et bredt funderet sortiment af produkter til belysning. Og hvad er det, der gør, at du synes, ETC er noget særligt? For det tror jeg, du synes. Jo, det synes jeg. Det er ikke mindst ejeren af firmaet, som er meget dedikeret menneske, både i forhold til dedikeret i forhold til den måde firmaet bliver drevet på og den måde medarbejderne bliver behandlet, men også den, selvom det er forretning, så har vi en stor omsorg for vores kunder, med at sikre os, at de får god værdi for pengene og at de får god service altid. Og kunderne, jamen det er jo ikke så nogen som mig, eller en skolelærer, eller hvad ved jeg. Jo, det er det bestemt. Vi har kunder i alle segmenter, fra de gladeste amatører til de mest professionelle. Så jo, det er, vi laver produkter til skolelærer, vi laver produkter til højt kvalificerede teater- og lysdesignere. Så vi leverer hele paletten der. Så. Jamen, hvad har I så at tilbyde, for eksempel en skole? Vi har netop nu her på Pro Light & Sound, der har vi lanceret en helt spritny styrepult til lys, som er det mest intuitive, vi nogensinde har lavet, og som enhver skolelærer kan lære at betjene i løbet af 5 minutter. Uden at han behøver at have assistance fra eleverne, eller skal læse en større brugermanual. Det er utrolig intuitivt, og alt klares på pulten. Du behøver ikke at læse en manual, der er en hjælpknap, og så alt hjælp, du har brug for, alle forklaringer, det er i pulten. Så du trykker bare på hjælp til en eller anden funktion, så får du en forklaring op pulten. Du skal blot gøre sådan og sådan og sådan. Det betyder så, at skolelæreren skal både have en lyspult, en lydpult og måske en videopult. Ikke hvis han skal lave en simpel teaterforestilling, så kan den her nye pult, vi lancerer, den vil kunne levere det effektlyd, han skal bruge, og den vil kunne levere simple videobaggrunde til hans teaterdekoration. Og så kan den kun styre ETC-lamper? Nej, det kan den bestemt ikke. Den kan styre hvilken som helst projektør fra hvilken som helst fabrikant, så det er ikke eksklusivt til at styre ETC-produkter. Den kan styre alt fra simple halogenlamper til komplicerede LED-lamper eller moving lights. Hvad koster sådan et produkt? Ja, nu ved jeg ikke lige, hvad prisen bliver i dansk kroner, men startpunktet er 1.600 euro for den mindste af de nye pulte. Så den forventer vi os meget af. Så skal jeg lige høre, hvad gør ETC til noget særligt produktmæssigt teknologisk? Det ved jeg som ikke. Hvis der er noget, der gør os til noget særligt, så har vi nogle af de mest populære produkter i branchen. Et af kerneprodukterne i ETC er Source4, som jo har været produceret siden 1990, hvor det var en halogenlampe. Og i dag der er det en højkvalitets LED lampesystem, og som stadigvæk er markedsledende. Ja, og jeg ved jo, at den arbejder med 7 forskellige farver LED. Og jeg forstår jo ikke, hvorfor kan man ikke bare nøjes med rød, grøn, blå, altså RGB? Det er fordi, sammenlignet med halogenlampen, LED, det er nogle meget, de dækker meget smalle dele af lysspektret,
hvor vi kan sige, at måske mere af held end af forstand, da glødelampen blev opfundet, og så i sin seneste generation halogenlampen, der var vi jo så heldige, at den jo faktisk har det samme farveindhold som solen. Hvorimod det kommer vi ikke helt så let til med LED'er, fordi LED'er er nogle meget smalstrålende lyselementer, og det vil sige, at hvis vi skal have den samme spektrale fordeling, det kan vi ikke engang endnu, det er ikke teknologisk muligt, men ved at bruge 7 farver at blande med, så kommer vi det tættest mulige i øjeblikket på solens indhold af farver af spektrale indhold.